De kender det udmærket godt. Det har været en lang dag på arbejdet. Benene kalder efter hjælp. De er træt og vil sidde ned. Men kan de nu også det, uden at få rygproblemer? Nej, se nu der. Den ryg ser ikke for godt ud. Men er der en løsning? Ja, det er der da. Jeg hjælper dig med dine rygproblemer. Følg med, børnelille. Mit navn er Hopla Musberg. Jeg er ekspert i bedre komfort til dig, der har mest brug for det. Se nu bare med her. Se nu blot på denne ældre herre slæbe afsted med den gamle ryg. Han burde prøve vandstolen. Ja, endnu en fuldtræffer. Vandstolen virker hver gang. Herrens alder er nu reduceret med 20 år. Ja, de hørte rigtigt. 20 år. Nu, blot for 500 rigsdaler bat, kan de, ja, det er dig jeg snakker til, få denne vidunderlige Aqua Comfort vandstol fra Aquatech. Bestil i dag. Føl dig yngre i morgen.